Hej, jeg hedder Nanni, og vi sidder her nede i øveren, og vi er ved at bygge et øltårn. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der mangler to øl. Og Ole, han sidder der. Hej Ole. Og han har en øl i sin hånd, som han lige har åbnet. Og Henrik sidder her, også med en øl. Nej, ikke åbnet. Som ikke er åbnet. Og nu kan drengene så åbne, eller drikke hver sin øl, så vi kan få gjort øltårnet komplet. Kom så, drenge. Jeg skal følge den her. Ja, vi skal... Med to øl. Derovre har vi en flaske. Prøv at hive den hernede, men vi kan ikke se den. Hvor i alle de der åbne dem, så ligger. Og de skal så være... Den skal så være fyldt snart. Okay. Ingen sommerferien over. Ja, Welcome to the Black Parade. Yes. And skål. Kan I rykke lidt til dig sammen? Vær lidt kærlige og sociale. Godt, drenge. Det er meget bedre. Tusind tak for hjælpen, Farsen. Ja, selv tak. Skål, Farsen. Skål, Farsen. Super hyggelig søndag aften, det her. Er den tømt? Yay! Prøv lige film. Jeg bygger lige øltårnet færdigt, så. Ole, Henrik, come on. Hej, Ole. Er vi friske? Jeg hader bare at drikke øl for hurtigt. Ja, det er virkelig ubehageligt. Det er så satan. Og vi filmer øltårnet. Åh, Nanni vælter det hele. Ole vælter ned, ja, han er for stiv. Kan I filme lige mine trommer, de er så søde? Ja, de er søde. De er søde. Kan I se det? Der står Mapex på. Åh, det hjælper. Ja, det gør det virkelig. Ej, okay, jeg rejser bare. Jeg kan ikke. Gør sådan, at lige... Ej, come on. Skal jeg tage tower op? How you doing? Mr. Lovejoy. Yeah. And Frityr Fanny and Starfish. Hello.